absolut whitewash, vi skal gå det med alle sammen. Lad os se, hvad der er bedst, mand. Vi ses senere. Hej og velkommen til en dag i mit liv som studerende under eksamen. Min dag den startede egentlig bare ud som de fleste andre ved at lave lidt morgenmad, som i dag bestod af toastbrød og et spejlæg. Så fik jeg lige pyntet min vindueskarm med julepynt og gjort mig klar til dagen. Jeg er lige nu i gang med at skrive eksamen i PR omkring Northsides nye tiltag om at tage kød tilbage på menuen sammen med Mathilde. Casen den handler om, at vi skal lave en PR-strategi for Northside og sikre deres bæredygtige profil. Og vi ender egentlig med at sidde med opgaven i et par timer, indtil det bliver tid til, at jeg skal hente min søster på banen. Hun bor nemlig i Odense og er kommet for at besøge min bror og jeg her i Aarhus. Så kommer vi hjem til min bror, som har lavet lækker mad til os, og vi får selvfølgelig også lidt vin og hygger os ellers bare. Senere hen tager vi ud for at få et par øl sammen med min brors roomies. Vi starter ud med den første øl på åben, og vi tager herefter videre til Hr. Bartels, hvor tingene bliver en tand vildere. Det var altså alt for nu. Tusind tak fordi I så med.